1, 2, 3. Bare gør det helt på asfalten, så. Ja, okay. Vi prøver igen. 1, 2, 3. Du røg ud og tak der. Det ved jeg sgu ikke. Jo, vi gjorde. Vi laver stort set ikke så meget, når vi er sammen næsten. Det er meget vigtigt, at den er meget præcis, og vi begge to kan den 100%. Ja, så vi kan bruge den og vise den foran folk. Og det ser lidt fedt ud, når det er to, der gør det, end når det bare er én. For eksempel til Herning midt oppe. Ja, og det er meget fedt at lige vise den frem. Hey. Vi prøver igen. Du kan også tage den her med det her som baggrund, Matti. Hvad? Prøv alt det her som baggrund, så her er noget langt, jo. Jo flere subscribers og views du har, sådan, det er federe, fordi så er man mere kendt i det. Det er sådan en grund til, at man lægger noget på YouTube, det er for, at folk kan se det. Det er ikke bare sådan en. Sådan flere gode kommentarer og ja. Flere venner og sådan noget derinde. Så. Mathias har rimelig stort talent på Jumpstart, vil jeg sige. Det går hurtigt, og der er fart på, der er kraft i, og så ved han, hvad han gør. Så er der nogle folk, som ikke har set ham før, der mener, at det er speed up. Det er der mange, der gør over i Rusland, fordi der skal de bare være de bedste lige meget hvad. Det er hvor det handler om, hvis du jumper, og så hvis du gør det hurtigt, så kan det se fedt ud. Jo. Så sætter de ind i deres redigeringsprogram, så tager de deres klip, og så gør de sådan mindre, så det går hurtigere, ligesom når man spoler en film. Og så sætter de bare det på, så det passer. Og så siger de bare, at det er ikke speed up, så kan man se det jo. Men det synes jeg er lidt, jeg synes det er ret plat at sige det, når man ikke rigtig ved noget om det. Så jeg ved, at han ikke bruger speed up i hvert fald. Så. Jeg synes bare, det er irriterende, at de hele tiden skriver, fordi der er ham der, Godstylers. Han skriver hele tiden til ham konstant og ringer til ham på Skype for eksempel, for at spørge, om man ikke kunne få et originalt klip. Han er meget sådan eftermælet i hvert fald. Hvad er det, I tænker, der så gør ham der Godstyler? Kommer han til Herning eller til Ringsted eller til et eller andet? Ja, i Herning. Så kan han sgu da bare se det der. Jeg startede, min store største viste mig en video. Det er sådan nogle, de var ikke så gode, men... Dengang var de. Ja, dengang var de gode for os, ikke? Så synes vi, wow, men... Og så tænkte jeg, okay, det vil jeg også prøve at lære. Så søgte jeg på nogle videoer, hvor det var, man sådan kunne lære det, og så startede jeg bare på bunden af. Nå. Lærte du på den der måde der? Ja. Det er faktisk på en måde den der på sådan nogle, hvad skal man sige, sådan nogle, de der 14 plus, 13 plus klubber, der holder fest, som små fester med DJ's. Der er det meget sådan noget der. Folk, de bare danser, fordi det er den nemme at lære. Så står de bare sådan 2 og 2 eller 5 eller sådan noget. Ja, der er rigtig mange, der bare kan det der basic, ikke? Ja. Det er på en måde sådan en lille popdans på en mærkelig måde nogle gange. Det må jeg godt sige, ja. Så det er lidt mainstream, men ja, det er noget ved det. Hvis man begynder at lave mange tricks, så er det, at folk står ikke. Ja. Så giver det ikke sådan godt. Det vil sige, når man kommer til hard jump, ja. Og så er det lidt mere avanceret, så er det ikke mere effektivt mere. Nej. Hvad så, drenge? Vil I have varm kakao? Nej tak, mor. Nej tak. Nå. Noget andet? Nej tak, mor. Nå, okay. Felix, kom så. Ja, kom så. Ja, kom der. Ja. Jamen, vi fandt egentlig ud af, at Mathias havde gang i et eller andet, som var meget nyt for os, ved at vores spisebordslampe, den hoppede rigtig meget ind over spisebordet. Plus, der var nogle voldsomme rytmer af musik. Fjernsynet måtte have et ekstra hak op af, for at du kunne høre fjernsynet sagde næsten. Og så lige pludselig en dag, så viste han sig det, han har lavet. Noget, han har lavet. Og så, ups, er det vores søn, der virkelig kan lave sådan noget? Vi tænkte jo straks punkfester og technofester og alt muligt andet, og ikke så meget fester, men det med alt det, som man hører om, det fører til med sig af forskellige kedelige ting, stoffer og lignende. Og indtil Mathias satte os ned og forklarede os, hvad det gik ud på, at det faktisk var stoffer, der var netop i det miljø der. Jamen både musikken, men jeg synes også tempoet i dansen. Det var i hvert fald nogle ting, hvor jeg tænkte meget på omkring speed. Og det er jo fordi, når de har været sammen i Meetup, jamen det er jo ikke 20 minutter, det er jo nærmest en hel dag. Og der tænkte jeg rigtig meget, det kan man bare ikke holde til. Altså man kan jo ikke holde til at danse sådan, uden at være på et eller andet.
Vi kan jo bare sige til ham, der er godt styler, at han skal komme her til Herning Meetup'et, så han kan se det danse der jo. Det kunne bare være en rigtig god idé, jo. Så kan han jo selv se det, i stedet for på video og alt muligt, og han skal blive med at skrive. Ja. Jeg er herovre i 2 uger i praktik hos min onkel i hans slagter, som er gået videre fra min far og far. Jeg vil jo meget gerne være tømrer, men det er ekstremt svært at finde praktik. Og ja, jeg har hørt hardstyle i snart 5 år, vil jeg tro, og det er ikke noget, jeg bare lige går fra bare sådan. Mine forældre de er ikke så glade for, at jeg hører høj musik derhjemme, på grund af, at de synes, de gider ikke rigtig høre på alt det bas, og det, jeg er rigtig glad for min onkel. Hvis der er over ved ham, så ja, han siger ikke rigtig så meget til det, og derover må vi egentlig skrue næsten lige så højt op, vi vil. Når jeg er fri fra slagteren, som regel så er jeg sammen med min kæreste, eller sammen med nogle venner nede og danse på et lille sted nede i byen, der hedder Amba. Farveler. Egentlig betyder musikken og dansen en hel del for mig, så jeg vil gerne have det til at være så seriøst som muligt. For eksempel hvis folk bruger speed-ups eller et eller andet, de ikke indrømmer det. Det irriterer mig lidt, og hvis der er andre, der afslører dig i at bruge speed-up eller noget, og de ikke vil indrømme, at de har gjort det, de irriterer mig også lidt. Jeg synes, hvis du vil bruge speed-up, så gør det, men skriv det i din description på YouTube, fordi at så kan folk se, at du har brugt speed-up, og så når de kommer ud og ser dig danse, så bliver det ikke skuffet, hvis det er, at du danser langsommere, end du gør på din film. Det synes jeg bare ikke, det er fair over for andre. Dag. Hvad så? Altså man kan godt se, hvem der har øvet længst og så videre, men og så er det individuelt, hvem synes, det ser fedt ud. Altså du har også egen favoritter på nettet og så videre. Altså. Psycho, Rocky, Nicky, Francis. Altså, jeg synes for Danmark, der kan jeg godt lide Vale, som er en dreng fra Grenaa. Og Mini Kid, han er nice. Der er russeren også fra Aarhus. Russeren fra Aarhus. Og, han er nice. Kender jeg ham, der hedder Jumping Mad? Ja, det gør jeg. Han er god. Han er rigtig Han er fandme dygtig. Han er rigtig dygtig. Hvad var det? Jumping hvad? Jumping Mad, det ved du ikke, hvem han er? Jo, nu ved jeg. Jeg har jo sagt på HU, at han har brugt speed up, og det er mig og Højslet, og jeg er ikke blevet enige om, at han gjorde, før jeg skrev det, og vi var 100% enige, fordi vi havde set sådan og sådan på hans videoer, men som sagt, jeg kan ikke udtale mig om det, for jeg har ikke set ham danse i virkeligheden, så det er egentlig derfor, jeg skal til Herning, for at kunne komme til at videre på den sag der. Det er også fair nok. Altså, jeg har set de videoer, han har lagt ind. Det ser ud som, men jeg kan ikke udtale mig om, for jeg har aldrig set dem i virkeligheden. Og jeg vil ikke slynge noget mod nogen, jeg ikke har set danse. Men for eksempel, hvis du nu gør mod nogle af de store navne på HU, eller nogle af de lidt større dansere, som er lidt mere kendt af folket på HU, som, ja, ikke for at udelukke nogen, men Jumping Mad, han er lidt mere kendt på HU end, ja, så går det meget stærkt for halvdelen af HU-hader der lige pludselig. Efter jeg havde skrevet det der på HU med, at det lignede, han brugte speed up og sådan nogle ting, så blev jeg overspammet på MSN, og jeg fik privat beskeder på HU, og med folk, de synes jeg var til grin og sådan nogle ting. Men det var bare min mening.
Jamen, hans ben kan ikke nå at følge med i kameraet og sådan nogle ting. Det ser jo... Hvad dansede han til? Hardcore eller hardstyle? Hardstyle. Der er så kropstik der, de burde kunne trække det meste af. Den kan trække det hele, eller hvad? Ja. Okay. Ja, og så scene her. Måske, hvad med eventuelt, hvor DJ'sen de har sådan, de kan være bagved? Ja, loge, eller hvad? Ja, det var det, jeg tænkte. Vi er jo ved at arrangere et meetup. Der vil være en masse besøgende, der kommer for at danse og hygge sig og møde nye folk og komme med deres venner. I meetup der, hvor vi mødes en masse unge mennesker, slår os løs og shuffler og danser alle de forskellige stilarter, hvor der er til musikken. Der er mange, der typisk associerer techno med noget som stoffer og lidt mærkelige mennesker og sådan lidt anderledes mennesker, der sådan tager lidt for mange piller og sådan noget. Vi opfordrer folk til at komme ned og aflive deres fordomme. Det er det, vi forsøger. Jeg ved altså ikke, om den bliver revet ned igen. Okay, men nu har vi faktisk så mange, at det... Ja, okay, så bare gør det lige her om på siden, hvis det er. Okay, vi har engang noget tape. Nå, men jeg har... Yes. Nå? Ja, det kan det nok godt. Super. Det ser godt ud. Så må vi gøre det kortfattet, vel, og så sige, at vi arrangerer et musikarrangement. Ja. Og om de kunne være interesseret i en flyer, så. Ja. Der er bare kun gamle mennesker hernede. Undskyld. Har I tid et øjeblik? Desværre nej. Det er i orden. Undskyld. Har du tid et øjeblik? Det var jeg godt nok ked af. Det er i orden. På arbejde, så. Undskyld. Har du tid? Nej, jeg har ikke. Okay. Techno har et eller andet med noget skidt at gøre i andre folks øjne. Det behøver det ikke altid at have. Kan vi bytte eventuelt så? Nå, hvad har I i gang i? Jamen, det er fordi, vi er ved at arrangere sådan et elektronisk musikarrangement. Nå, det lyder spændende. Primært Fodbold, så længe. Jeg kan godt sige det. Vi uddeler informationer her. Der er tilladelse til det hele. Vi har fået forsikringer og så videre. Hvad er det, man skal have forsikring på? Det er jo ansvarsforsikring. Hvis der sker et eller andet form for hærværk dernede, så er det blevet det. Så kan det dækkes. Vi er jo også i samarbejde med Herning Politi. Okay, så de er med i projektet, eller hvad? Ja. Og de kommer ned og kigger lidt. Og... Jeg er i hvert fald blevet informeret om, hvad det er, vi laver. Det er også en god idé. Det ligger jo lige nær. Vi vil arrangere Herning Meetup. Et event, som kalder det Herning Meetup. Det er sådan primært hardstyle og trance. Du kender jumpstyle, gør I det? Og ikke det. Det eneste, der sådan set kan gå galt, det er, at der bliver begået hærværk, eller drengestreger. Det er vidt begrebet. Ellers så kan det være, at der ikke kommer så mange deltagere, som vi egentlig har regnet med. Det er sådan set lige det, der kan gå mest galt. At det bliver lidt en fiasko, at der er et eller andet lydstik, der hopper ud, eller alt skal bare køre den dag. Alt.